Hej med dig. Jeg hedder Lilja. Nu skal I bare se, hvad vi har fået. Åh, nej! Der er nogen, der har sprunget Hugos hoved i luften. Jeg må hellere få fat i Nalle og Rosa, så vi kan sørge for, at der ikke er flere statuer, der går i stykker. Og jeg kunne godt bruge din hjælp. Kom med! Hvis man trykker på knapperne under statuerne, aktiverer man en blomstermagi, som beskytter statuerne mod at blive ødelagt. Når du besøger os i Blomsterparken, så kan du hjælpe os ved at trykke på alle knapperne. Ved indgangen får du det her hæfte, hvor der er opgaver og et kort, som viser, hvor alle statuerne er. Hov. Kan I også høre det? Et gult te. Der tikker. Sådan. Det ser da meget flot ud. En grisetryne. Rosa, jeg er byens bedste ræv, ikke Bundegårds største svin. Hvad så med den her? En klovnenæse. Ja, altså den ligner da lidt en rævsnude. Den er i hvert fald rød. Du er ikke væk. Hej med jer. Venner, vi har så meget større problemer end en rævsnude, der er knækket af. Hugo har mistet sit hoved. Har Hugo mistet sit hoved? Ja, eller statuen af Hugo har mistet sit hoved. Pyha. Prøv at lyt. Et gult te. Jeg tror, det er en bombe. Der er nogen, der vil sprænge alle statuerne i stykker. Vi må finde Nelle og skynde os rundt til statuerne. Jeps, men først... Hvem er byens bedste ræv? Jeg tror godt, jeg ved det. Nå, men det er da bedre end ingenting. Kai, jeg vil gerne have is. Ja, der var vist en, der skulle have taget en skefuld gødning mere til morgenmad. Nelle og Delle, hvad er det, der foregår? Nelle og jeg har splejset om is. Ja, men nu kan vi ikke blive enige om, hvad der skal i. Nelle vil gerne have grønt limeis i, men jeg kan altså ikke lide lime. Det smager af blader. Kunne du bare prøve alligevel? Og for i alverden skulle jeg det, når jeg har sagt, at jeg ikke kan lide lime. Jeg kan bedst lide appelsin. Blader. Jordbær er min favorit. Blader. Men Delle Kai, hvad vil du helst have i isen? Rosne frikadeller. De smager så herligt, især med lidt guf til. Nelle. Du har slet ikke tid til at spise is nu. Vi skal rundt i Blomsterparken og redde statuerne fra at blive ødelagt. Nogen har sat tebomber på alle statuerne. Vi skal have dem fjernet og aktiveret blomstermagien. Ej! Nu har jeg lige glad for, at du spiser is. Hvis du hjælper os, så må du få noget af det nye blomstervand senere. Må det godt være med lime? I vil med ventervindelse på at lade os da komme et sted! Det var rart.
Ups. Sådan, det skal blive godt. Au! Det er alle frys! Se! Der er Hugos hoved! Det må være fladet helt herhen, når det sprang i luften. venner? Superged! Den statue har jeg da aldrig set før. Hvis I godt, der var en statue af Superged. Det der er vist ikke en statue. Kille, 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 Superged, har du godt set, der er nogen, der har sat tebomber på alle statuerne? Dr. Træls? Selvfølgelig! T for Træls! Ej! Dr. Træls har sat et gult T fast på numsen af Superged. Han troede sikkert, det var en statue. Vi har fundet alle de her T-bomber. Det er et spørgsmål om tid, før de springer i luften. Hvad skal vi gøre med dem? Jeg tror, Superged har fået en idé. Lilja, hvis du hjælper Superged, så går Nella og jeg hen og sætter Hugo-statuens hoved på plads igen. Sådan! Det var den sidste. Der kommer Dr. Træls. Gem os! Heroppefra kan man se, når alle statuerne i blomsterparken springer i luften, så kunne det her ukrudtskur alligevel anvendes til noget. 3, 2, 1. Åh nej, mit stakkels hoved! Lilja og Superged, ved I ikke, at man ikke må ødelægge andre folks statuer? Vi må hellere se at stikke af i Superged. Superged? Ej, han forsvinder altid, uden man opdager det. Jeg må nok hellere se at komme over til Nella og Rosa igen. At være eller ikke at være, det er hovedsagen.